Hej alle sammen. Der kommer flere og flere film- og tv-serier, og det kan være rigtig svært at følge med. Derfor kommer jeg med den her service, så I kan følge med til påskefrokosten. Spoiler alert, der er rigtig mange, der dør. Det hele er en drøm, det hele er en tv-serie. Vi er i Matrix, de er i skærsilden. Bambis mor dør, Snape dræber Dumbledore, Sean Bean dør, Bruce Willis er et spøgelse, Brad Pitt er Edward Norton, Sean Bean dør igen. Det er kærestens hoved i kassen, døren kan kun bære Rose, Luke og Lea er søsne, Darth Vader er deres far, planeten er jorden. McDreamy dør, Sean Bean dør igen, Marissa dør, Prim dør, Pussy dør, Tony Stark dør, sådan permanent, Gandalf dør ikke, Dan er Gossip Girl, de to damer kører ud over kanten, Walter White offrer sig selv til sidst, han incepter sin egen kone, han dræber sine venner og overlever selv. Der bliver ikke en anden date. Pinocchio bliver en rigtig dreng. Så var han bare sindssyg. Så var han bare ikke sindssyg. Kevin Spacey er Kaiser Soze. Svanen dræber sig selv til sidst. Han teleporterede ikke. Det var bare hans tvillingbror. Det hele er et alternativt univers. Han dræbte sin kone med insulin. Livet er Jigsaw. Det hele er en avanceret leg. Matt Damon løg om sin planet. Det hele er et minde. Det hele er en historie. Ted ender ikke med moren. Det er et meget blodigt bryllup. De er alle sammen robotter. X og Y. Han er ikke seriemorder alligevel. Det lykkedes dem at flygte fra fængslet. Livet er som en æske chokolader. Han er en prins. De finder Nemo. De hvide mænd er meget farlige, de ender sammen, de ender ikke sammen. Så er I vist også ved at være opdateret.